Malgré Horses, Sport and Pleasure. Danmarks førende gratis hestemedie. Find magasinet og masser af nyt indhold hver eneste dag på malgré.dk. Det er fredag formiddag. Vi er på besøg ude, hvor din hest står, Annie Ursula Lorry, her i Klampenborg på Madsons Rideklub. Kan du fortælle lidt om, hvem du er? Ja, jamen Annie og bor i København. Har min hest her på Madsons Rideklub, hvor jeg har været i 14 år. Og for dem, der ikke kender Madsons, der er det nok den rideklub, der er tættest på København. Der er et ridehus designet af Arne Jacobsen, og rideklubben er faktisk over 115 år gammel. Madsons ligger lige klods op ad Dyrehaven. Og hvad betyder det for dig, Annie? Jamen, det er helt fantastisk. Jeg har aldrig reddet i en skov, som den er. Det er jo så dejligt at kunne ride direkte ud i den store dyrehave. Og det har helt sikkert også en betydning for hesten, tænker jeg. Ja, han har brug for det, som du kan se. Og få lidt, der er jo alt derude. Der er jo dyr, store marker, masser af skov, men også en masse cykelski og barnevogne og alt muligt farligt for hesten. Så det er et virkelig godt sted at lære dem lidt miljøtræning. Ja, og det Dyrehaven også gør, det er, at det tiltrækker en del jagtryttere, som også står her på Madsons Rideklub. Så derfor skal vi i dag tale lidt om det her med at gå med drømme om at være jagtrytter, og hvor vigtigt det sociale sammenhold det er, både for at have hest og for selve ridningen. Til dagligt, Annie, hvad laver du der? Der er jeg køkkenchef på restaurant Kofogo inde på Vesterbro. Og du har også arbejdet på et badehotel i Skagen, hvor du også bibeholdt interessen for hestene. Ja, det har altid rykket med mig, hvor jeg har boet i Danmark. Så derfor så skal vi snakke lidt om hele det her med at have hest, og balancere det at have hest med et arbejdsliv, og samt det med at være kvinde i en historisk mandsdomineret sportsgren. Først og fremmest så vil jeg gerne høre, om du er født ind i en hestefamilie, eller hvordan fandt du frem til passionen for hestene? Det var, der var nogen, der boede længere op ad vejen, der havde heste. Jeg kommer fra en lille landsby, så det var egentlig, at min søster og jeg begyndte at ride deroppe. Og så igennem årene, så fik vi nogle bondemandens gamle hest, eller en aflagt travhest. Så red vi egentlig i skoven rigtig meget, og sprang og hyggede os. Det var dengang, hvor man havde heste i togvogn, og man selv mugede ude i skoven, så det var rigtig hyggeligt. Så det havde jeg indtil jeg var 13-14 år, tror jeg, hvor jeg blev teenager. Og så mistede jeg interessen, eller der skete alt muligt andet indtil starten af 20'erne, hvor jeg flyttede til København. Og så fik jeg en part herude på Madsons på en jagthest, og den havde jeg part på i 8 år. Okay, så du har været tilknyttet Madsons i ret lang tid? Ja. Ja, 10-14 år måske. Ja. Og så ved jeg, at du har faktisk har arvet en hest eller 2 heste af en mand, der hedder Niels. Ja. Hvis du kan fortælle lidt om ham, og hvordan du endte med de heste, som så endte med at blive en, som er den, der går bag ved os nu. Jeg var lille friske dreng der. Ja. Jamen, jeg havde en ridementor, om man vil, i Jylland, tæt på, hvor jeg kommer fra, som jeg har haft min gamle hest med over til, hvor jeg har været der en uge og reddet med ham, og han har lært mig rigtig meget. Han er en gammel berider, og fik springundervisning og hyggede mig, og vi sad udenfor efter ridning og drak portvin og røg hans ulækre cirutter, og en rigtig kær ven, der desværre fik hjertestop og døde lidt for tidligt. Og der havde han så sagt til sine sønner, at jeg skulle have hoppen. Så en uge efter hans begravelse er jeg over at hente hestene. For at få hoppen, så tager jeg vallakken med. Fordi man kan jo ikke lade en hest blive, og hvad skulle vi gøre? Og det hele var jo sket sådan meget pludseligt. Og så fik jeg også ham her med. Hej skat. Og da de kom over, så jeg bare forelskede mig så meget i vallakken, at jeg bare kunne mærke, at det var ham, jeg skulle have. Jeg har også altid reddet på vallakker. Så det er ikke fordi, der er noget galt med hopper, men man er jo tit til det ene eller det andet, ikke? Ja. Og så var der en, der hed Dauphine, der også red ved Niels, som egentlig har en af hans andre hopper, han også har avlet. Han har avlet alle hestene selv. Samme er, han er født og opvokset på gården. Og det samme var hoppen. Og så er det så blevet til, at hun har fået hoppen over i sidste uge, og så har jeg ham her.
Så hvad har Niels avlet hestene til? Han har altid avlet heste, hvor han har reddet dem op, både til dressur og spring. Og så hoppen. Han har lavet en hoppe før, som Dauphine har, efter Skovens Raphael, som han ligesom har trænet op til dressur. Og det var så meningen, at Randers skulle sælges til det en dag, når han blev for gammel, kan man sige. Og så har han egentlig altid sagt, at jeg skulle have ham, så jeg ved ikke, om vi har lavet mix i det. Okay, han sagde, når han blev for gammel. Så det, ja, sådan er det endt. Ja. Og Dauphine har fået Rana nu, og det er super dejligt. Og hun er lige begyndt at arbejde hos Hasse Hoffmann, så der bor Rana. Så det er de bedste forudsætninger for hende. Men så det med, at han skal gå jagt, er ja, lidt ud over det kan han. Nej, min gamle hest var for gammel til at ride jagt. Og jeg delte den også med min gudmor, så det var ikke en beslutning, jeg jo bare kunne tage alene. Hvor 20 Sox her, han er 10 og ung og glad og trækker på springene og sådan noget. Så han skal bare lige vende sig til det. Altså, fra at gå fra en lille gård i Jylland til Madsons, det er altså meget, men han er vild med det. Det er noget af et twist. Jeg synes, det er så dejligt. Og til hverdag, der arbejder du som køkkenchef på Kofoco. Og kan du fortælle lidt om sådan dit arbejde, og hvordan du får det til at hænge sammen med det her med at have hest og være social og alle de andre ting, man også skal som menneske? Ja, så jeg har været lidt presset med 2 heste, ikke? Men jeg møder klokken 12. Så jeg har jo hele morgenen og formiddagen til at ride og få gjort ved, og så har jeg 2 helt fantastiske parter. Og da jeg fik begge heste med over, så er der så mange af mine veninder her fra rideklubben, der har været super hjælpsomme. Så det har været rigtig nemt at lande i, og vi hjælper virkelig hinanden hernede. Så det har egentlig, det fungerer på den måde. Så det her med at have andre mennesker omkring sig til at hjælpe med, det har været en ret stor ting? Ja. Så har man ikke dårlig samvittighed, når man er på arbejde. Og jeg ved jo, at du har det med at tage hestene og ridningen med dig, når du ligesom har skiftet job, for eksempel. Du har været i Skagen og arbejdet deroppe på et badehotel, hvor du så har fundet parter eller gjort forskellige andre ting. Hvad er det, som hestene gør for dig, og hvorfor er det, du har brug for dem i din hverdag? Jeg har en meget hektisk hverdag. Kvæg jeg er i køkken, og der er travlt, og man har alle de her delmål i løbet af en dag, og du skal jo nå at prep alt, så det kan være super stressende. Og der synes jeg med heste, at der får jeg virkelig ro, og både i skoven eller hvis jeg får dressurundervisning, at jeg finder ro og ikke tænker. En af mine store udfordringer, der er, at jeg tænker hele tiden. Så med hestene, der har man ligesom fokus på hesten og finder ro i det. Så det der med at kunne være i nuet og være til stede, præcis, der hvor man er. Ja, det kan jeg godt sætte mig ind i. Så kunne jeg godt tænke mig at tale lidt om det her med, at jagt og hele det der omkring jagt er en ret historisk set en mandsdomineret sport. Hvor man ligesom jagtede ræve med hunde for hesteryg, og så det her med at være kok kan også have en ret maskulin attitude. Og hvordan føler du sådan at træde ind i den her relativt mandsdominerede verden til hest? Og føler du dig velkommen? Og føler du dig anerkendt? Eller kan du uddybe lidt omkring det her? Ja, bestemt. Altså, man kan sige, det gode er måske det med, at jeg er kok, at jeg har været hestepige hele mit liv. Det er sådan lidt ligesom at være håndboldpige, men er sådan lidt mere. Så det er overhovedet ikke nogen udfordring. Og så har jeg selv været leder i rigtig mange år, så jeg styrer selv, hvordan jargonen er. Og hernede på Madsons, der synes jeg efterhånden, vi er 50-50 med mænd og kvinder. Hvor vi har et rigtig godt samspil, og vi griner og har det sjovt. Men der er så fantastisk hernede, jeg ved slet ikke, hvordan jeg skal forklare det. Der er alligevel en stor forskel, tænker jeg, på mange rideklubber. Tror jeg, at der er langt flere kvinder, end der er mænd. Så der er en stor forskel, selvom det er 50-50. Men det kan måske også noget. Det er nok en positiv indflydelse, der. Ja, det er super dejligt at have mænd. Ja. Det giver en god dynamik. En ridesport er jo ofte sådan, kun et samspil mellem hest og rytter, og det er også en stor del af det. Men jeg kan forstå, at sådan hele det sociale samvær her betyder ret meget, særligt her på Madsons og for dig med de heste, du har været igennem og sådan noget. Kan du uddybe lidt, hvorfor du mener, at det er så vigtigt at have det her sociale bagland? Jamen, jeg har igennem min opvækst eller mit liv været usikker.
hvor jeg føler hernede på Madsons, det gjorde Niels også i Jylland, når jeg red med ham, men der er både mænd og kvinderne, hvis der er, at jeg har været usikker, som jeg er ret god til at blive med en ny hest eller noget, så tager de en med ud på en tur, og altså drengene sørger for, at vi lige rider op på Rådvad og får en øl eller noget portvin, og jeg tør meget mere, når jeg er ude med dem. Og det er samme med kvinderne, altså så hvis man bliver lidt usikker, så rider man fra og tager nogle spring alligevel i skoven, og altså man bliver vildt tryg i det her sammenhold, og alle passer på hinanden, og der er ikke nogen, der skal være kede af det. Så man hjælper hinanden ret meget, kan Vi hjælper hinanden super meget hernede. Det gør vi. Der er måske også mange af dem, der er her, som har været her længe, forestiller jeg mig. Det er der. Altså i dag, nu er det jo fredag i dag, hvor vi har champagneklub. De kommer her klokken 10, og så laver de frokost og drikker champagne. De kommer her i, jeg tror, 20 år. Det samme hold, så kommer de hver fredag. Så det er så hyggeligt, der sætter ild i pejsen. Og jeg har godt hørt, der går nogle rygter om, at der er fællesspisning og champagneklub og fest og kaffeaftaler og alt muligt. Ved du, hvorfor det er, at der er sådan et sammenhold lige præcis for den her rideklub, der i hvert fald I føler er særligt? Jeg tror helt klart, at det har til grund fra jagt. Af at de er ude i feltet og sammenholdet, og det tror jeg helt klart, det kommer af. Og jeg ved ikke, hvorfor man andres rytterstuer har bare ikke den samme gnist, når man er derinde som vores. Vi har lige fået lydisoleret loftet, fordi vi er så højlytte. Altså, og det er bare så dejligt. Det var en ret særlig oplevelse. Ja. Nu er det også et gammelt sted, så jeg tænker også, der ligger en hel masse traditioner i selve stedet om, hvad man gør. Det er der. I har jo for eksempel jeres egen jagt, er det ikke korrekt forstået? Jo. Ja. Og forskellige arrangementer. Ja. Hvis nu, at du skulle anbefale noget til andre ryttere, som måske også går med en drøm om at ride jagt i maven og ikke helt ved, hvad de skal gøre, hvad kan du anbefale af de første skridt, man kan gøre for at komme derhen af? Hele jagtfeltet er super inkluderende, og det jeg vil gøre, som mange andre, der er startet på jagt sidste år, nogle af mine veninder startede sidste år, de startede med følgefelt, som jeg også har reddet en del. Og det med at komme med, så rider man bag de andre ryttere. Og ser det hele, og ser springene, og altså der er selvfølgelig en vis afstand, men du forstår ligesom, hvad det er, en jagt går ud på, og du prøver det af, inden du begynder at springe. Ja. Det vil jeg helt klart sige. Du føler dig også tryg, fordi alle er så inkluderende, og det er så hyggeligt, at det ligesom bliver nemmere at tage det næste skridt. Så det er ligesom en måde at ride med på, ja. Og komme ud på den der tur i flok, hvor jeg forestiller mig, at hestene godt kan opføre sig lidt anderledes, end de normalt gør. Ja, du kan nemlig også lige få testet, hvordan din hest er i flok. Ja. Ham her, der bliver det jo lidt spændende. Så I har ikke været ude endnu? Nej, jagtsæsonen starter først her næste måned. Er det planen, I skal med? Følgefelt? Ja. Ja, vi tager lige temperaturen. Han er stadigvæk lidt frisk. Men altså, vi er begyndt at ride ud i flok. Så kunne jeg godt tænke mig at høre lidt om, sådan, hvis du kan sætte nogle ord på, hvad noget af det mest udfordrende er ved at have hest. Nu ved jeg både det med, at man har det ved siden af sit job, men også bare sådan ups and downs og alt det her. Nu snakkede vi lige om, før vi begyndte at optage, at han kæmper med noget mug, som de fleste heste gør her i Danmark om vinteren. Og kan du nævne nogle af de største udfordringer, der er ved at have hest? For mig er det dårlig samvittighed. Altså når han får mug, hvorfor har han fået mug? Hvorfor har jeg ikke preventet det lidt bedre? Eller, fordi det, de bliver syge, det bliver alle jo. Og jeg må sige, det er det dårlig samvittighed. Ja. Var den værste for mig. Fordi jeg synes, det er så fedt, og det er så givende. Og jeg er så rolig i det. Og det giver bare sindssygt meget. Tror jeg, der er rigtig mange, der relaterer til den dårlige samvittighed, og hvis man ikke lige får kommet ud i stalden, man får dårlig samvittighed. Ja, præcis. Ja. Men vi er så gode til det her. Nu, en af mine veninder har brækket arm og skulder, så sætter jeg hendes hest på fold i dag. Altså, vi hjælper hinanden rigtig meget. Annie, hvad har det givet dig personligt og stadigvæk gør at have hest? Personligt har det givet mig rigtig meget ro, og det har givet mig selvtillid. Jeg har egentlig altid døjet lidt med usikkerhed og igennem årene og skulle ride på ridebane eller lige holde øje med, om der var nogen i ridehuset, fordi jeg ikke havde lyst til, at nogen skulle se mig. Men som årene er gået, og specielt her i takt med, at jeg har været ude med jagtrytter, der virkelig giver en selvtillid,
så har jeg lært, at jeg er god nok, og det er okay, hvis ikke jeg kan finde ud af det hele, fordi at de andre hjælper mig. Jeg tror godt, jeg kan relatere til det med, at man er så opmærksom på, at folk kigger på en, når man rider. Og det kommer nok også lidt med alderen. Nu er jeg jo på den anden side af de 30, og jeg har bare lært nu, altså folk mener det ikke ondt. Og hvis de gør, så kan de jo gøre det, hvis de har lyst. Men her i hvert fald, at hvis du har sat bidet forkert, eller det er for løs, eller så siger de, at det er en god tro til dig. At du kan lige ændre det sådan her, eller hvis man har udfordringer med at få sin hest ind og ud fra folk, at det er okay at have udfordringer med. Du skal ikke være perfekt. Vi virkelig hjælper hinanden i det, og det har virkelig givet mig meget mere ro og selvtillid. Så der er sket en udvikling fra, da du var yngre og havde hest dengang, hvor at de der usikkerheder måske mere kom til udtryk. Både måske i forhold til ens udstyr, hvordan man rider, hvordan man er omkring hesten, og man ved måske heller ikke lige så meget, som du gør nu. Er det også noget, du kan relatere til? Ja, bestemt. Helt bestemt. At du ligesom har fundet frem til, hvem du er som rytter, og fundet dit sammenspil med din hest? Helt klart. Det har hjulpet mig rigtig meget, og jeg tror også det med at have fået min helt egen hest, det har gjort, at jeg bare er nødt til at slappe af i det, altså, ellers så bliver det noget juks. Det er klart, der ligger måske også et pres, når man rider andre folks heste, at man ligesom skal leve op til et eller andet, hvor I kan ligesom finde jeres egen vej sammen. Ja, fordi lige da jeg fik begge heste, det var meget... Jeg har altid haft min gudmor, som jeg har delt hest med, og haft part på hendes hest før, og sådan noget, at jeg altid spurgte hende, fordi hun vidste det rigtige. Og lige pludselig står jeg i at have min egen hest, så jeg er også nødt til nu at danne min egen mening, og ikke bare spørge chefen om hvad der er rigtigt og forkert. Så jeg virkelig udviklet mig i det her at få min egen, at jeg er nødt til at mærke min egen mavefornemmelse, fordi jeg ved hesten det bedste, og det vil alle andre også. At vi alle sammen gør det forskelligt, er jo helt okay. Så det her med at blive mere holdningsorienteret og tage nogle beslutninger selv, har jeg virkelig lært ved at få min egen. Det bliver jeg jo nødt til. Ja, det bliver man nødt til. Har du stadig din gudmor som din chef? Ja, jeg spørger hende, og hun hjælper mig altid. Jeg prøver også lidt selv nemlig at tage beslutningerne, og nogle gange ikke spørge, men bare mærke efter. At det er jo den måde, jeg vokser i det, ikke? Ja, det kan jeg godt forestille mig. Ja. Det er selvfølgelig stadig vigtigt at have et bagland. Man ved, at man har nogen, man kan gå til, så man ikke står alene med. Men altså, det er stadigvæk hende, der tager mig ud i skoven, og faktisk også hendes datter første gang på ham, hvor jeg var sådan, det er jeg ikke helt sikker på. Det er bare sådan, ud med dig, og altså, det gik virkelig godt. Han har aldrig set en sikkerhjort i sit liv, så han stod og pjaffede og bukkede lidt og sådan noget. Men det er det der med, at de får hernede på Madsen, vi får virkelig en ud på en tryg måde. Hvor det er roligt, og nu rider han i skoven hele tiden, både alene og med andre i flok, eller nu gør han det bare. Så der er sket en ret stor udvikling, for jeg kan forstå, at han også kom fra en gård, hvor der ikke var sket så meget, til at komme et sted herhen. Jamen, han var født og opvokset der. Ja. Og der kunne være en bum, der lå anderledes i ridehuset, så ville han gå helt balalaika. Så det passer rigtig godt for ham her. Der er så meget krudt op i hans hoved, som I kan se. At det er virkelig godt for ham med dyrehaven og med alle de barnevogne og kabervogne. Og der sker hele tiden noget for ham. Han synes, det er så spændende. Så han får faktisk brugt lidt krudt, og han er så glad her. Det er virkelig dejligt. Så han er en hest, der skulle stimuleres lidt mere end... Ja. Jeg tror, han er lidt klogere, end hvad godt er. Det sker lidt for meget deroppe. Det kan både være godt og dårligt, ja. Jo. Og Annie, før vi lige runder af her, hvis du kan opsummere, hvad har hestene betydet for dig i dit liv? Heste for mig har betydet, det har betydet ro, det har betydet ansvarsfølelse. Og så tror jeg, at jeg virkelig er groet i hele opgaven med at have hest personligt. Det er ret fantastisk. Og så vil jeg gerne sige tusind tak, fordi du var med i Malgratus podcast. Og vi linker selvfølgelig til din Instagram, så folk kan følge med, hvis de vil det. Og hvis du derude vil have flere podcasts som den her, så søg for at følge os der, hvor du lytter til din podcast. Tak for i dag.